Showet begynder snart, men dette er en lydprøve. Og vi må håbe, at vi er parat, for vi kan ikke længere øve. Showet begynder snart, men dette er en lydprøve. Og snart tager det rigtig fart, det er ikke for de sløve. Vi tester esser med saftige og syrlige sydstatscitroner. Sip og sodavandsis i sikkerhedszoner. Vi tester teer med tons tunge tasker og tænker os til en togtur til Tisted, om konduktøren vil. Vi tester effer med flerfarvede fugle, der flyver i flok. Og fynboen funderer over, om der er fået folk nok. Ja. Showet begynder snart, men dette er en lydprøve. Og jeg synger i den bedste mikrofon, vi kunne opdrive. Showet begynder snart, men dette er en lydprøve. Og det kunne være virkelig rart, hvis publikum de ikke er døbe. Vi har en mand, der spiller bas. Lyt nu med, når han giver den gas. Vi har en pige på en tamburin. Ja, hun ikke bare fin. Vi har en på trommer og stikker. Kan I mærke, hvordan det rykker? Og så har vi også en guitarist. Ja, vi gemmer det bedste til sidst. Defekte kabler. Og vi slipper forstærkere rundt, til vi får væbler. Og showet begynder snart, nu har vi haft en lydprøve. Og det står helt vildt klart, vi nok skal få jer op og flyve. Yeah, yeah, yeah. Velkommen til OSB Open Mic, mine damer og herrer. Der kommer til at være en masse musikalske indslag. Der ligger en seddel heroppe ved det bord her, man kan skrive sig på, hvis man har lyst til at synge en sang, man selv har skrevet i løbet af aftenen her. Aftenens hovednavn er Morten, der sidder her. Han har lige udgivet en plade, som man kan se herovre. Han har taget et lille band med, hvor jeg er inkluderet, så jeg synes, at bare de andre skal tage at komme herop. Kom glad.